Nej, det er Martin. Vi skal snakke netværk og cykling, og vi skal snakke et liv på cykel. Og Jens, så en kort introduktion til de få, der ikke kender dig. Jamen, jeg hedder Jens Vækkerby. Jeg er gået hen og blevet 61 år, hvilket jeg slet ikke kan forstå. Det kan, Men det kan man ikke se. har levet et helt liv på cyklen. Startede som 7-årig og har kørt professionelt i 16 år. Og siden 1999 har jeg været selvstændig og måske lidt first mover på cykelevents for virksomheder derhjemme. Det er jo blevet meget populært i dag, men det, hvad jeg laver, det er cykling for erhvervslivet og for sådan nogle glade cykelmotionister, som jeg selv også er gået hen og blevet. Mm. Men når man nu holder sådan et cykelarrangement, hvad betyder det at deltage i sådan noget? Hvad er det, når man nu sådan, det kan være et arrangement om året, to arrangementer. Hvad betyder det egentlig for en person at deltage i sådan noget? Altså hvis du tænker på altså motionscykelløb, eller tænker Motion, du på motionscykel. motionscykelløb? Ja, altså der er jo mange, der er jo rigtig mange, fornemmer jeg, som der bruger det til at sætte sig et mål. Det kan være også et væddemål, man laver med hinanden, nytårsforsæt og alt muligt andet, at vi hører om. Men der er generelt jo rigtig, rigtig mange cykelmotionister i dag, som har en bucketliste, hvor de simpelthen krydser af og siger, at i år der skal vi køre det der og det der og det der, og så har de måske nogle gange også et løb med i udlandet, fordi der er nogle rigtig, rigtig fede motionscykelløb at køre i udlandet også, hvor de jo har nogle ting, vi ikke har herhjemme, såsom bjerge og alt muligt andet. Så jeg tror mange, det er at sætte sig et mål, få nogle oplevelser sammen med den gruppe, de måske cykler i, eller sammen med kammerater, eller manden eller konen, og så simpelthen komme ud og få en på opleveren på en god og sund og fantastisk måde. Jeg har selv lige været ude og køre, godt nok kun 100 kilometer, men 2300 højdemeter her til formiddag og i Kalpe. Og det vælter rundt med cykelmotionister. Altså, der er så mange. Ja. Det er jo så bare folk, der er ude at træne, og netop måske er ved at træne op til et motionscykelløb eller et eller andet. Øhm, og ja, jeg synes jo, det er fantastisk, fordi at jeg elsker cykelsporten. Jeg synes også, det er fantastisk, fordi at jeg ved jo, at der er rigtig mange, som der får et bedre liv. Altså, de bliver sundere, simpelthen fordi de får motion. Mm. Øh, så jeg synes, det er jo helt fantastisk, at cykelsporten og motionscyklingen er blevet så populært, som det er blevet. Ja, og nu er det jo ikke nogen hemmelighed, det er jo, der har været sådan nogle forskellige perioder i den seriøse cykelsport. Er det noget, der smitter af? Kan du se, at der er flere motionister, der kommer på vejene? Ja, men helt sikkert. Altså i min egen lille virksomhed her, der siger vi, når det regner på præsten, så drypper det på degnen, og der er det så også, der er degnen. Og det er klart, at når Vingegaard vinder Tour de France, og Mads P. vinder etaper, og Askren og Valgren, og hvad de hedder, alle drengene, de kører så godt. Og det er klart, at det animerer andre til at komme ud på cyklen, og det kan være en aftentur, de tager sig, og det kan være bare igen at træne op til et eller andet. Der er ingen tvivl om, at de ryttere, vi har, både på kvinde- og herresiden i dag i Danmark, de er jo med til at generere, at cykelsporten den får endnu flere Mm. motionister til, og det er bare helt fantastisk, at det er på den måde selvfølgelig. Fordi da jeg var 7 år gammel og cyklede rundt i Skovlund Ballerup, hvor jeg er født og opvokset, der var sgu meget langt imellem, at man så nogen, når man var ude at cykle. Det kan man jo ikke i dag, når man kører ud i Nordsjælland i dag, hvor jeg bor. Der er jo hundredvis af mennesker ude på cyklen, man møder, ikke? Så det er blevet en folkesport, og det synes jeg jo, det er jo helt vildt at tænke på, at den udvikling, der har været i sporten, altså, og
Jeg ved ikke, hvor mange der cykler i Danmark, motionscykling, men jeg har hørt tal, som er fuldstændig vilde, og hvis det holder, så er det virkelig en stor, stor ting, synes jeg, at cykelsporten den bare er vokset så stor, og man kan sige, når det er, at man tænker på, hvad cykelsporten, altså professionel cykelsport, har været igennem af skandaler og alt muligt andet, så er det jo lidt fantastisk, at den faktisk har overlevet og er kommet i den position, den er i dag. Men helt klart, de unge danske kvinder og mænd, som kører så godt, er med til at få alle os andre til at skrue os ned i en Lycra-trøje og komme ud og få kørt nogle kilometer på landvejen. Yes. Nu er det ikke nogen hemmelighed, du lever jo af det og har en god veldreven forretning. Og når vi nu snakker netværk og din forretning, lad os prøve at høre lidt om det, Jens. Jamen, jeg, jeg har forskellige netværk, som kører, og det vil sige, at vi har fast mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, som er forskellige netværk, som der kører. Nogle er med i flere af dem, og nogle er bare med i enkelte af dem. Men for eksempel om mandagen, der startede vi for 10 år siden med noget, der hedder mandagsræs, som typisk eller det er 15 virksomheder, der køber en mandag i det her koncept. Og den ene mandag, de har købt, den er de så vært for, og så er de inviteret til 14 andre, hvor de 14 andre virksomheder henholdsvis er vært. Så har man 8 pladser hver gang til hver af de her mandage, og vi står så for alt, hvad der hedder cykling, og virksomheden står for et eller andet at spise, når vi kommer retur, og en tår at drikke, og så er der ellers netværk på kryds og tværs. Og det er store og mellemstore virksomheder, som er med på det her, og det har vi både om mandagen og om tirsdagen. Og det er cirka 120 mennesker, der står totalt skarpe hver gang, at vi har det her. Og jeg synes jo, det er fantastisk igen at se, at fordi folk kommer halsende lige fra arbejdet selvfølgelig, for vi starter klokken 17 om eftermiddagen, så mødes man i firmaet, der hvor værtskabet er, og så går folk rundt og snakker lidt, og viser deres nye cykel frem, og måske snakker de noget forretning, og så videre, så videre. Så triller man ud til en rundstrækning, og så kører vi et race, hvor der er race marshals med, der er cykelguide i hver gruppe, vi kører. Man kører 5 grupper, og vi har flagposter i alle svingene, og et nummer på ryggen, og så er det sådan et lille race på en times tid. Og det er folk, de elsker det. Og det er hver uge? Det er hver uge, ja. Det starter op nu her i 22. april starter vi op, og så kører vi helt frem til slut september. Kunne man forestille sig, nu siger du Ballerup, kunne man forestille sig, at det kunne bredes lidt længere ud? Ja, altså jeg har jo en eller anden lille drøm om, at nu er vi blevet så dygtige til det, synes jeg. Det crew, som jeg har med mig, er simpelthen så fantastisk til at løse de her opgaver. Alle ved, hvad de skal. Så jeg har vi jo kørt det her i Storkøbenhavn, fordi det er der, jeg kommer fra, men jeg har da tænkt, at det kunne sagtens have sin plads også andre steder i landet, hvis man kunne skrabe. Nu har vi valgt at sige 15 virksomheder. Det er fordi, vi vil ikke have, at gruppen skal blive alt for stor, både når vi cykler og også skal nå at snakke og hilse på hinanden, så er det meget godt, at vi ikke er alt for store, men jeg tænker sådan en 12-15 virksomheder, måske i trekantsområdet, måske op ved Aarhus, et eller andet sted. Hvad ved jeg? Altså, hvorfor skulle det ikke kunne virke der? Det er meget populært, i hvert fald nede hos os i Storkøbenhavn her, hvor vi kører det, og jeg synes bare, det er herligt, fordi jeg ser det jo ikke engang som at være et job. Jeg elsker at komme ud og cykle, og folk er bare glade, når de kommer og stiller op,
og glæder sig til en gang høj puls og sved på panden. Og så lige at få snakket med måske nogen fra et eller andet firma, som de ikke lige har været i kontakt med rent virksomhedsmæssigt, så lykkes det mange gange på cyklen. Fordi at når vi alle sammen står der i Lycra med hjelm på hovedet og sådan ting, så er paraderne nede, Mm. og dialogen den er meget nemmere, kan man sige på den måde. Det tror jeg alle, der cykler, som der møder nye mennesker på cyklen, vil kunne lægge genkendende til. Vi er hurtige til at finde dialog omkring diverse ting, og det virker big time. Ja, man kan sige, det jeg repræsenterer, vi repræsenterer 115.000 små virksomheder, iværksættere og selvstændige. Hvis man nu har travlt i den hverdag, der er drøn på budgetter, salg, kunder skal serviceres, vil du mene, man bliver en bedre selvstændig leder, selvstændig person af at have det her ugentlige mål? Jeg tror i hvert fald generelt set, at hvis du dyrker motion ved siden af dit arbejde, nu er jeg jo så heldig, at selve motionen er mit arbejde, men det kan være en tømmermester, det kan være hvad som helst, som har et firma og sådan noget, men dyrker motion. Jeg tror rent faktisk, at du får et større overskud. Det er klart, at der er en træningsperiode, hvor man føler, at det er svært at nå det hele, og man er træt om aftenen og sådan ting. Men når man lige er kommet ud over det, så er det, at man lige pludselig ser, at batteriet det genererer en masse ekstra ting, energi, og man får et bedre overskud, og det er jo også bevist, at folk, der motionerer, de faktisk jævnligt motionerer på ugentlig basis, de faktisk også har færre sygedage, og så videre. Så der er mange benefits ved det her. Ja, min egen lille lommefilosofi, det er jo, at hver gang du putter en time ind i træningen, så får du på et tidspunkt, så får du et par stykker retur. Ligesom en slags varmepumpe, der får tilført noget energi, og så sprøjter den anden energi ud i den anden ende. Det er i hvert fald sådan, jeg selv oplever det, at når det er, at man er inde i den der gode træningsperiode, og konstant får trænet og sådan ting, så genererer det bare energi og overskud, og det tror jeg smitter af på alle andre også. Så jeg vil klart anbefale alle, der føler, at de har tid og overskud til at gå i gang med det, så kom i gang. Og det kan også være løb, og det kan være fitnesscenter og alle mulige andre ting, men cyklingen kan et eller andet, fordi det er svært at sige, hvad det er, den helt præcis kan, men du kan rent faktisk cykle ved siden af hinanden og snakke sammen. Ja, Det er lidt svært, når man løber. det er svært i et fitnesscenter i motions. Ja. Så Ja. Jens, jeg tror, det var kort og kontant. Du er skarp. Jamen, det er godt. Jeg håber, at vi får set hinanden på landvejen derude. Både dig, Martin, og alle de andre. Så Lad os se, tak. og må ikke du kommer til Jylland også på et tidspunkt. Det håber jeg i hvert fald, at jeg gør. Vi hører som afslutning. Jeg var tilbage, da jeg startede virksomhed, der var jeg 3-4 år fra Aarhus til København. Er det noget, der stadigvæk kører? Ja, vi har rent faktisk 7. september i år, der kører vi 3 distancer. Den ene, den hedder Aarhus-København, og så har vi en Odense-København, som er lidt kortere og lidt mere spiselig, på cirka 200 kilometer, hvor Aarhus-København, den er jo næsten 380-376, tror jeg den er. Og så har vi lavet en lille hyggetur fra Odense til Korsør. Men 7. september, tilmeldingen er åben inde på vores hjemmeside Aarhus København, og der kommer nok et par tusind eller mere og køre hen over Storebæltsbroen, og vi kalder det for Danmarks længste vejfest, for det er en kæmpe fest. Folk de hygger sig big time og får sved på panden. Det kunne være, at jeg skulle kigge på det. Jens, tak for i dag. Selv tak, Martin. Tak for det. Hej.